kan godt sige, at jeg lige skal have tisset af, fordi jeg er taget til Skive, hvor jeg skal ind og prøve en af de aller vildeste maskiner, de har inde ved Skive Militær. Prøv lige at se her. Ja. Hej Bo. Hej Rune. Tak fordi I måtte komme. Det var slet. Det er sådan en lille krabat, du har fundet til mig, hva'? Ja, lille og lille. Ja, det var også lige en underdrivelse. Ja. Den er eddermame sej. Hvad er det? Det er en pansermirk. En hvad? En pansermirk, Som er? som er en leopard med en plov på. Så det her, det er i virkeligheden en tank. Kampvogn. En kampvogn-tank. Ja. Altså, jeg kalder den en tank, du kalder den en kampvogn. Du må kalde det, hvad du har lyst til. Ja. En almindelig tank eller kampvogn, de har jo en kanon her. Ja. Men så har den fået noget andet i stedet for. Jeg har fået en plov. En plov? Ja. Hvad skal du pløje? Ligesom landmændene, der stikker ned i jorden og så pløjer fuger. Men er militæret gået i gang med at pløje også? Ja. Altså, sydpå, der propper folk jo miner i jorden for at skade os. Og dem fjerner vi så via den der. Så er det her i virkeligheden en minefjerner? Ja, det kan man godt kalde det. Hvis fjenden har puttet miner ned i jorden, Ja. bomber, som kan springe og skade jer, Ja, så kan man finde dem med den her. Ja. Den destruerer dem ikke alle sammen, men den skubber den til side, så vi har et spor, vi kan køre i. Så resten af dine soldaterkammerater, de kan komme ud og lave deres arbejde. Lige præcis. Men jeg bliver bare nødt til at høre, hvis man kører på en mine, hvad sker der så med den her plov? Den tager hele skraldet, den her. Ingen personer kommer til skade. Så der sker ikke noget, når man sidder derinde? Nej. Skal vi tage en tur? Det gør vi. Du skal bare derned. Og det er bare ovenfra og ned? Ja. Okay. Jamen, vi ses på den anden side. Wow, det var en rigtig tank, man kommer ned i her. Hold kæft, mand. Hold da kæft. Der er ikke meget plads, hva'? Det er der ikke. Hvor mange mand er I her? Vi er 3 mand. En skytte, en vognkommandør og en kører. Ja. Så jeg er forrest i bussen? Du er forrest i bussen, ja. Okay. Jamen, det føler jeg godt, jeg kan bære på mine skuldre. Okay. Alright, men hvad siger vi til det, Bo? Skal vi komme i gang? Ja, det synes jeg. Yes. Vi skal have noget tælling på. Og så bare og så er vi i gang. Hold da helt op. Hvor mange heste har den? Der er 1000 heste. 1000? Ja. Hold da helt fast. Men vil det sige, at vi er klar til at køre nu? Det er vi. Bortset fra, at du skal lige have den hjelm der. Hvad? Du skal lige have den hjelm der. Skal den af? Ja. Og så kan du låne en af vores. Du synes ikke, den er sej nok? Sikkerhedsmæssigt er den ikke Jeg forstår godt, hvor du er hen, Bo. Ja, okay. Jeg skifter hjelm. Ja. Det er en lidt sejere hjelm, det her, Bo. Ja. Og der er højtaler og mikrofoner det hele i. Det er bedre end den åndssvage hvide byggehjelm. Nå, nu vi skal køre sædet op her. Ja. Og du giver den bare noget gas. Hold da kæft. Hvor er den fed, mand. Kan man godt køre hen over sådan nogle jordbunker her? Ja, er du okay deroppe, Bo? Ja, det kommer godt. Ej, hvor er det sej, mand. Man har også en følelse af, hvor man kan køre henover lige, hvad det skal være. Nu har vi jo prøvet at køre terrænkørsel, det kan man jo godt kalde det, ikke? Jo. Men der er jo, altså, den kan jo pløje. Ja, det er det, den er beregnet til. Så skulle vi tage at prøve det en gang? Det synes jeg. Det vil jeg gerne. Så skal vi lige herned igen. Ja. Så skal vi så tænde for ploven derude. Det er herovre, hvor der står oven. Så nu er det ikke bare for sjov længere. Nu skal vi rent faktisk fjerne nogle lejer, vi skal fjerne nogle miner. Så er vi i gang med at pløje. Hold da kæft. Wow! Det larmer helt vildt. Man kan godt høre, den får noget at bestille nu, var. Ja.
vil faktisk sige, Bo, så det der stykke, det er clearet, det er sikret. Det kan vi køre på, ja. Jamen Bo, var det det? Det kan jo meget mere. Har du lyst til at se noget af det? Okay, nu er jeg til at blive plads med Tue. Og Bo er rykket op bag ved mig, fordi nu skal vi åbenbart have lidt show-off. Nu bliver der altså lukket til hernede, kan jeg sige til jer. Nu bliver det lidt ligesom at være i en ubåd. Det ser vildt ud, mand. Nej, hvor ser det vildt ud. Grænseoverskridende at sidde hernede, hvor man ikke kan se noget overhovedet, andet på de her skærme. Wow! Så kan jeg også køre tank. Kampvogn. Tak for turen, Tue. Og Bo. Ja. Tusind tak, fordi jeg må prøve den. Det var eddermame sjovt. Det var slet. Jeg er fuldstændig rundtosset. Ja. Den kører stærkt, var. Altså, hvad er tophastigheden? Tophastigheden i terræn er cirka 40. På landeveje eller grusveje og sådan noget, der er den 60-65. Det er jo pænt, altså, når man tænker på, at den kører på lavfødder, ikke også? Bælter. Ja, bælter. Ja, bælter. Nemlig, så, Og Bo, lige til sidst. Ja. Hvad koster sådan en, hvis man skulle investere i den? Altså, ploven koster 2,3. 2,3, ja. Og selve bilen, selve kampvognen, koster omkring 7 millioner. 7, så vi er i hvert fald oppe i en små 9 millioner. Ja. Og så skal man også lige have en mark, man kører på den i. Lige præcis. Det koster nok også 0,5 million. Ja. Så en små 10 millioner, ja. Men, sit private legetøj. Lige nok. Men det var eddermame sjovt. Det var godt. Tusind tak for i dag. Selv tak. Vi ses, Tue. Pansermirken, den har gigantiske 1000 hestekræfter. Den har en tophastighed på 65 km/t, og så koster den 9,5 millioner kroner. Det er en af de vildeste maskiner, jeg har prøvet. Den skal selvfølgelig have topkarakter 5 møtrikker. Den vinder altså over mobilkranen og gummigeden og går derfor videre til finalen i konkurrencen om at blive Danmarks vildeste maskine.